du står her. Du står her. Er du parat? Kom nu, kig på mig. Jeg nåede ikke at give dig det flad, jo. Ej, den var bedre. Så det er ikke det, brækker mig. Hvor er de her flade, eller? Jeg fylder også dig. Hallo, okay. Sæt dig! Jeg skal lyde. Jeg skal lyde. Please hjælp mig. Ja. Please hjælp mig. Please hjælp mig. Helt oppe. Helt oppe. Helt oppe. Hallo, jeg nok kan give dig en flad til. Kom så. 1, 2, 3. Den anden side. Okay, prøv igen. Den her siden er bedre til. Okay, jeg kan det gå. Jeg er parat. 1, 2, 3. Okay. Happy slapping, man. Okay. Og parat. 1, 2, 3. Hallo, jeg giver bare. Nej, jeg kan ikke lide slag. Jo, hallo.